bare komme fisk hver sekund. Åh, oh, ja, der var han. I dag vil jeg fortælle historien om, om hvordan jeg mødte en rigtig, rigtig rar fyr, som lovede at tage mig med ud og vise mig noget laksefiskeri i Danmark, og lovede at gøre sit bedste for at hjælpe mig med at fange dansk laks, noget som jeg har haft virkelig, virkelig svært med. Jeg har også svært ved at fange laks i Norge, eller hvad skal man sige, alle mulige andre steder, men det lykkedes mig også i år. Så den her gut, han hedder Kim Sørensen, han lovede mig, at han ville vise mig noget af sit fiskevand, og han ville vise mig sine fluer. Og det gjorde han noget så eftertrykkeligt begge dele. Så den her video handler om den fisketur, jeg var på sammen med Kim, og så handler den om, hvordan man binder den flue, som han fisker allermest med, og som han har været med til at gøre, hvad skal man sige, ja, hans flue, som virkelig fortjener at komme frem, fordi det er en flue, som er gennemtænkt, flot, og som fisker helt, helt, helt fortryllende. Så det her er en film om en dag ved Storåen sammen med Kim Sørensen, om hans opfindelse, munkeren. Et fiskekort, og så gik vi ned til vandet. Da vi sådan var kommet ned til vandet, så sagde jeg til Kim, at jeg egentlig gerne ville se ham fiske lidt, for at se, hvordan og hvorledes han gjorde. Og det gjorde han så, og så fiskede han en plads, og så kom vi lidt længere ned, og så sagde han, Daniel, nu skal du lige prøve at se her. Her kommer vi til et lidt særligt sted, det synes jeg, du skal fiske. Og så, ja, så skete det her. En laks. En hund. Det er rigtig flot. Prøv at høre, det er helt fint. Det her, altså det som er det helt centrale for mig, ikke? Det er, at jeg har fået en til at tage. Ikke? Altså, prøv, det hele er fint. Får jeg ikke et billede af den, så er det fuldstændig underordnet. Du skal ikke tænke på noget som helst andet end at det hele er lykkedes nu, og at jeg bare er lykkelig. Altså, det er det eneste, du skal tænke på. Så kan vi få et billede af den, så vil det være super, men det er ikke. Sådan der, stod hun leverer. Hold da op, mand. Det var da fantastisk. Og tilbage med hende her, så hun kan få lov at sætte det hele videre i gang. Er du klar? Ja! Hvor var det vildt, det der! Tusind tak, Kim. Nu havde jeg fanget mit laks, og det var i sig selv helt fantastisk. Jeg var stadig en lille smule rundtås oven på den her oplevelse, men efter vi har fået sat den fint ud, siger Kim til mig, det er en god plads, Daniel. Og der kan faktisk stå fisk på de næste 7-8 meter lige på den plads også, så gå lige ned og kaste et par gange mere. Og det gjorde jeg så. Og så skete det her. Alt det her skete på en flue, som hedder Munkeren, som er Kim Sørensens flue, som er den, han fisker allermest med her i Storåen. Og jeg spurgte ham, ikke han ville fortælle en lille smule om den flue, og det ville han gerne. Det er det, der kommer her. Jamen, Daniel, for nogle år siden, der var jeg i Mørum og fisk med Allan Block, i forbindelse med, at vi begge to var guideline for. Og han gav mig en lektion, som jeg tænkte, det skal jeg implementere hjemme til dansk fiskeri. Hvor vi fiskede nede i pool 15 med noget motler og hudlihud, som fiskede dybt.
Vi har jo alle sammen bundet fluer med hjortehår og overfladefiskeri og aften og nat. Men det var på en anden måde det her. Og Allan han fik en par rigtig gode fisk. Og da jeg så kom hjem, så tænkte jeg, at det skal integreres i min flue til det her fiskeri i Storen. Og munkerfluen, det var egentlig min makker Frank, som fandt på det navn. Pisseirriterende, men sådan er det. Den har været igennem forskellige udviklingsfaser, og i dag er den egentlig meget simpel. Den består af noget vægt, og noget visuelt, og noget, der bevæger sig. Så fordi fluerne i Storen, de skal fiske dybt. Og det er jo ikke umiddelbart det, man forbinder med hjortehårsfluer. Så når jeg stærker den, laver hjortehårene, så laver jeg dem ikke ret stramme. Eller stakker meget hårdt. Det skal kunne tage vand i sig, så den kommer ned i dybden. Den her dark yellow er klart flue nummer et. Det kan du se i dag. Nu har vi fået, fem fisk i dag på den flue. Den virker. Ellers er vandet lidt klarere end det er i dag, så kører den rød, og så har jeg altså andre forskellige varianter. Men den gule her med det sidste nye med de her shrimp easy eye, det er okay. Det virker. Det gør det. Som Kim også selv lige nævner her, så er vi jo indtil videre på det tidspunkt, hvor han snakker om fluen her, fanget 5 fisk. Nu kommer der et klip, som er lidt længere, som viser, hvordan man binder den her munker. Præcis sådan som Kim han binder sin flue, det vil sige så tæt på, som Kim binder sin flue, som jeg nu kan komme med med mit ydmyge talent. Men efterfølgende, efter den her bindevideo, der kommer der lige nogle flere klip med noget ragnarok og noget gang i den. Så se fluen, hvis den interesserer dig. Det håber jeg, den gør. Ellers så spol frem til slutningen af filmen, hvor der kommer noget mere action. Hej. I dag vil jeg binde munker. Og det er en ret sej flue, som jeg selv har stiftet bekendtskab med og fået en laks på her for nylig og sådan nogle ting. Jeg vil binde den præcis sådan, som Kim Sørensen han laver den. Med Easy Shrimp Ice og sådan nogle ting. Og det, som faktisk er påfaldende og slående ved den flue her, det er, at den er forholdsvis simpel. Også meget mere simpel, end jeg regnede med. Jeg tager et Futurefly-rør. I det her tilfælde er det fluorescerende orange. I det, der hedder 1,8 mm, tror jeg, det er sådan et ret tyndt rør. Og på det, der sætter jeg to Futurefly 5 mm rørfluekugler. I det her tilfælde, så bruger jeg dem, som hedder Golden Orange, for det er en ret fed farve. Og det passer rigtig, rigtig godt til resten af den flue her. To af de her, og det er simpelthen for at give den her flue noget vægt, og det er vigtigt, siger Kim Sørensen, som er ham, der har fundet på den her flue. Det er utroligt vigtigt, fordi den her flue skal en lille smule ned. Så det er sådan set det, så har vi lavet kroppen. Den her flue er ret simpel. Vi skal ikke bruge ret mange ting. Vi skal bruge noget hjortehår, de her kugler, det her rør. Så skal vi bruge noget opossum. Og så skal vi bruge noget mylarrør, og så sådan nogle Easy Shrimp Ice, og det er sådan set egentlig det. Så den her flue er sådan set relativt simpel at binde og bygge op. Det eneste, som er lidt svært, og der hvor det sådan for alvor bliver vigtigt at høre efter, det er, hvordan man laver det her motlerhoved, så for det kommer til at se perfekt ud. Så nu har jeg puttet lidt blindetråd på, har jeg brugt sådan noget Futurefly-tråd. Det er sådan set ikke så vigtigt, eller det er lidt underordnet præcis, hvad for noget tråd det er. Og det vi så skal, det er, så skal jeg bruge noget myler, og det skal være Pearl eller Mirror Opal. En af de to farver er fin. Mirror Opal er en lille smule mere, hissig og gang i den, end Pearl er. Og det er sådan set forskellen på de to. Så tager jeg noget af det her og putter ind over her. Fuldstændig ligesom hvis man laver en flamme eller et juletræ. Binder det fast. Sådan der. Og faktisk. Så vil jeg gerne have den lidt længere her. Sådan der. Jeg vil gerne have den lidt længere. Jeg fandt ud af, at det ser rigtig fint ud, hvis man laver den første lidt længere. Altså det første bund lidt længere. Og når man så skal have bundet bund nummer 2 ned, som er det, der stikker fremad her. Det krasser jeg lige op. Så klipper jeg af, så det ikke er så langt. Så
Sådan der. Så ser det faktisk rigtig fint ud, hvis det første er lidt længere, og så bund nummer to er kortere. Så giver det sådan en, hvad skal man sige, en federe sådan krop sådan som helhed. Sådan der. Sådan. Så har vi fået lavet et juletræ på rør. Det næste, vi så skal bruge, det er nogle Easy Swim Ice. Lige ser sådan her ud. Til den her farvevariation af fluen, der vil jeg bruge dem, som er fluorescerende gule. Man kan også selvfølgelig sagtens bruge de orange og alle de her forskellige farver. De her Swim Ice er rigtig, rigtig fede. Det ser super, super vildt ud som hugpunkt på fluen. I kan se det her. Altså det spiller sgu bare. De er virkelig fede, de her Swim Ice, til lige præcis den her flue. Men faktisk så tror jeg, at de her Swim Ice kommer til at vinde mere og mere indpas i alt muligt havret og laksefluevinding. Fordi de er tydelige i vandet. De giver et rigtig, rigtig fedt hugpunkt. De er lidt svære at se nu, men som vi kan se her, så stikker de ud sådan til siden. Prøv at få dem sådan lidt ud på siden, sådan, så de også er til at, hvad skal man sige, at se nedefra. Dem binder jeg godt fast. Hvis ikke I kender dem. Hvis ikke I har set dem før, så kan jeg lige vise en her for at vise, hvordan og hvorledes de fungerer. Det er simpelthen sådan et par rejøjen, der sidder på sådan en lille pind her. Så når man binder dem ned, så slipper man for at skulle binde hvert enkelt af dem ned for sig selv. Og så er de meget nemmere at få til at sidde fast. Samtidig så slipper man for at få piratfluer. Fordi der er sådan en lille pind på, som sørger for ikke modhager, men sådan noget i den stil, som sørger for, at de ikke falder af. Så man slipper for at have en flue med kun et øje. Sådan. Så sidder min Easy Swim Ice, hvor jeg gerne vil have dem. Altså sådan, så de stikker lidt op og lidt ud til siden. Og så skal vi sådan set til at binde vores sonkervinge ned. Og til den her flue, der har jeg valgt at tage den, som hedder, det er en farve, som hedder Awesome, som er sådan en, som er sådan en fed, gul, gullig en. Og samtidig så har den sådan lidt en kontrast op i spidserne. Og den har jeg præpareret og klippet til, sådan, så den taperer den her vinge her. Og den skal jeg så have bundet ned her. Måske lidt meget hårdere her, så jeg klipper den af, så den er lidt lang. Den binder ind, sådan, så jeg har en vinge, som er cirka... Den er cirka 5-6 cm eller noget i den stil. Det kommer selvfølgelig helt an på, hvor stor en flue I ønsker at lave og sådan noget, men det passer meget fint til den her, til den model, jeg skal have lavet lige her. Så den binder jeg ned der. Futurefly har suverænt det sejeste skind til fluebinding. Jeg skal rykke den lidt fremad sådan der. Lidt bedre at se. Der. Og nu har jeg så fået bundet det her ned, så strammer jeg lige godt og grundigt til, sådan, så det sidder fast. Sådan der. Så klipper jeg helt tæt til med min gode saks her. Den saks, jeg bruger her, er en Chimco-saks, og det er den skarpeste saks, jeg nogensinde har prøvet. Den er simpelthen ufatteligt, ufatteligt fed, men den er desværre også temmelig dyr. Ellers så er Dr. Slick-saksen, den hedder 5 inches, den er virkelig også en fed saks til penge. Sådan der, så har jeg min sonkervinge, som I kan se det fine øje, og så er det hernede, og det er sådan set det indtil videre. Så skal jeg til at have lavet mit sonkerhoved, men inden da, så laver jeg lige bare en enkelt whip finish her, fordi et af de ting, som er meget vigtige for at få den her flue til at blive god, det er at få klippet sit rør af og få brændt kraven på det rigtige tidspunkt, og det rigtige tidspunkt, det er nu. Så nu tager jeg fluen ud af stikket. Og så klipper jeg den af, sådan så jeg har bare et. Jeg kan virkelig se øjnene der. Sådan så jeg har bare et lille stykke længere frem, og så laver jeg allerede nu kraven heroppe. Sådan der. Så har jeg plads nu til at kunne lave mit. Så har jeg plads nu til at kunne lave mit motlerhoved. For det skal nemlig gøres plads til allerede her. Ellers så bliver det nemlig, kan det blive en lille smule for langt. Faktisk så synes jeg ikke, det her var lidt for langt, så jeg klipper lige af, og så gør jeg det lige igen. Det er vigtigt, at man ikke har så meget plads her. Sådan der. Og så sætter jeg den på igen. Det her, det gør simpelthen, at man meget nemmere kan få lavet sit modlerhoved i helt præcis den rigtige længde. Så jeg skubber min flue her tilbage igen, sådan, så den sidder der, hvor den kom fra før.
lægger jeg lige mit bindetråd på igen. Sådan der. Klipper af. Og så tager jeg lige noget Wing and Flash her i sådan en, det her det er sådan en fluorescerende, en flue gul her, som passer rigtig, rigtig fint til. Så tager jeg lige et lille bund af det. Nogle stråler her. Og binder i vingen. Og giver den en lille smule mere flash. Det er en flue, som er designet til at fiske i noget ret grumset, relativt grumset vand, den her. Relativt farvet vand. Sådan. Jeg har lige fået lidt mere go-go. Kliver lige den næste lige af dag, sådan der. Godt. Så skal jeg til at lave mit modlerhoved. Og der tager jeg noget af det her, det er Future Flies modler her i, det her det er en Golden Olive. Der tager jeg så et rimelig stort bund her i første omgang. Sådan noget i den stil. Man kan se, det er sådan rimelig stort. Det er klart, det kræver en lille smule øvelse og en lille smule tilmelding. Og inden jeg satte mig og lavede den her video faktisk, der lavede jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det her det er den 8. jeg laver lige streg. Simpelthen fordi, at jeg gerne vil, det skal jo gerne sidde i skabet lige inden jeg tænder for kameraet. Og det er altså det her modlerhoved, som er det vanskelige. Så får jeg fordelt det her hjortehår hele vejen rundt om. Så vidt det er muligt hele vejen rundt om. Og så tager jeg lige og tørner et par løse tørn først, inden jeg strammer ned. Og så kører jeg lige sådan nogle krydstørn her, for at sikre mig, at mit hjortehår det sidder godt fast. Sådan der. Så har jeg fået lavet første bund. Og så har jeg, nu som I kan se, her foran, har jeg simpelthen plads til at lave et lille bund mere. Og det gør jeg så. Tager et bund mere. Det behøver ikke være helt så stort som det første bund. Bund nummer 2. Selvfølgelig kan man lave den her i alle mulige forskellige farver. Men det som er med den her flue, som jeg er meget imponeret over, det er, at den ser altså virkelig, virkelig intens og virkelig, virkelig levende og giftig ud i vandet. Igen her, det er lidt sværere her i anden omgang. Vi skal sørge for at få det her fordelt så vidt det er muligt hele vejen rundt om røret her. Og så lægge et par løstørn, inden man strammer ned. Så igen kører nogle krydstørn. Sådan der, så kan I se, så har jeg fået bundet helt frem til hovedet. Og det jeg så gør nu, det er, at jeg laver et par enkelte whip finisher her indimellem, uden at fange nogen af hårene. Så beskytter hjortehårene, som sidder her, de beskytter sådan set også tråden fra at komme, hvad skal man sige, mit hoved, så jeg behøver ikke rigtig bruge lak til det her. Klipper af helt op ved. Sådan der. Og så er fluen jo mere eller mindre færdig. Det eneste, der er tilbage nu, det er sådan set at klippe den. Og det er det, som er det svære ved den her flue. Og for at klippe den optimalt, så er man faktisk nødt til at sætte den ud af stikket. Og så sidde og kigge på den. Sidde og kigge på den her forfra. Og der er det altså at have sådan en wastebasket her. Virkelig, virkelig kommer til sin ret. Fordi hvis man skal lave en bunke af de her. Ligesom I kan se, jeg har en hel flok her. Så får man altså hurtigt fyldt sådan en. Men tricket, når man skal lave det her. Når man skal klippe det her af. Det er simpelthen at tage det lidt ad gangen. Har man en saks med et kurvet, med en kurvet skær, så er det rigtig, rigtig fint. Har man ikke det, så må man prøve sig lidt frem. Men jeg tager den altså ud af stikket, og så klipper jeg af. Så klipper jeg af lige så forsigtigt. Klipper ikke for meget af til at starte med, for på den måde, så kan man altid tilpasse. Jeg lægger simpelthen saksen skrå på her, og så klipper jeg. Lægger saksen skrå på, og så klipper jeg. Jeg er nok nødt til at sætte den i stikket for at vise jer det. For at have den, hvad skal man sige, fixeret om et eller andet punkt, så jeg kan vise jer det. Men det nemmeste er altså at tage den ud af. Sådan der. Og så klipper jeg simpelthen, lægger saksen på her, støtter med den anden hånd, med den anden finger her, for ikke at komme til. Og så er det simpelthen, så er det simpelthen bare et pillearbejde her. For at få klippet af. Virkelig meget frisøragtigt. Klip skrå på. Skrå på. Skrå på. Man skal ikke være bange for, at det første her, det klipper man af helt op til hovedet. Klipper skrå på. Hele tiden, så må man lige tørne den lidt. Se, hvor der er overledes. Som sagt, så man bliver både en selv og resten af familien meget glad for,
for sådan en, en waste basket til at samle alt det her crap op, for der kommer og deler ned med noget jordhår, der falder ned i. Ja. Gerne i waste basketen jo, men har man ikke sådan en, så ender det jo bare alle mulige steder. Så klip skrå på. Skrå på. Og tricket her også er at sørge for at klippe de stumpe ender. I kan se det, men der er nogen her, som er stumpe ender, som er, hvad skal man sige, de ender, man har klippet af tæt på jordhårskindet. Så er der nogen af dem, som stadig er bløde og spidse. De bløde og spidse vil jeg gerne have bliver til en del af, hvad skal man sige, af fluen her bagpå. Mens de stumpe ender, de sådan set bare ikke er så kønne, så de skal sådan set klippes af, så vidt det er muligt. Og så prøv at få lavet et... Hele tiden gang imellem lige kigge ud fra fronten af, hvordan ser den ud? Er det ved at blive symmetrisk, det her hoved, jeg har fået lavet? Er det for langt? Er det? Hvordan har vi lavet at sætte det ud? Altså nogle ting der. Så få klippet. Få klippet til. Og det er simpelthen bare en... Hvad skal man sige? Det er et spørgsmål om øvelse, det her. Så kig gerne på, på billedet af min flue. Jeg skal nok sørge for at lægge nogle billeder op og... Af fluen også her i starten af videoen, som viser præcis, hvordan overledes det her hoved skal se ud for, hvad skal man sige, at have den rigtige form. Men det, som er ideen med hovedet, er jo, at det skal flytte noget vand. Sådan en mottlerhoved her gør jo, at fluen får noget opdrift først og fremmest. Forstået på den måde, at det sørger for at holde fluen, hvad skal man sige, jævn og stabil i vandet. Samtidig så giver det fluen en masse volumen, som gør, at den flytter en hel del vand ude i åen. Hvilket jo er fint, for så er det nemmere at finde for fiskene selv i grumset og høj vandstand. Hvilket jo er der, den her flue også er designet til. Skal jeg lige se, jeg skal klippe lidt mere af her, kan jeg se. For at få den til at blive symmetrisk. Jeg tror jeg måske, jeg kommer til at klippe for meget af. Det er derfor, det er vigtigt at klippe forsigtigt, fordi man kan altid klippe mere af. Men det daler ned med svært at tilføje mere, når først man er gået i gang. Og så skal man selvfølgelig særlig passe på, at man ikke kommer til at klippe øjnene af. Men som sagt, så Kim han fisker den her i mange forskellige farver. Jeg må sige, det er virkelig et fedt mønster. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at fiske noget mere med den flue her, fordi nu har jeg for det første selv set ved selvsyn og selv prøvet, at den virker. Men den ser simpelthen fantastisk. Altså, den ser fantastisk ud i vandet. Jeg kan fornemme den her nedefra, at der sidder de to gule øjne ud her. Og så altså perlerne der, og flashen der, som ser super fed ud, og oppefra. Jeg kan forestille sig, kan man se, hvordan overledes den ser ud, den der. Ja, det kan man vist godt. Man kan vist godt se de to øjne der, og så opossumvingen her. US opossumen her. This is deadly. Det er virkelig en fed flue. Sådan der. Det tror jeg sådan set var det for den her gang. Som sagt, så det sværeste, og det som, hvor den her flue virkelig kommer til, hvor man kan gøre sig selv en tjeneste for at få den her flue til at blive køn, det er det der med, altså særligt den detalje med at klippe røret af, inden man begynder. Det virker rigtig, rigtig fint i forhold til at få fluen til at se ud, sådan som den skal. Det var ungerne. Tak fordi I kiggede med. Nu har I set, hvordan fluen bliver bundet. Og jeg ser det, jeg fangede to fantastiske fisk på den her flue den her dag sammen med Kim. Men dagen var jo langt fra slut, og Kim ville vise mig noget mere vand, så vi gik lidt længere ned og fiskede. Og at han kender sit vand, er der ingen tvivl om. Vi kom ned til et lige stykke, jeg synes, så sådan lidt småkedeligt ud, men Kim sagde, at det var et rigtig fint stykke, han kaldte det langsiden, tror jeg, som fiskede rigtig, rigtig godt. Så viste han mig præcis, hvordan jeg skulle fiske, og så sagde han, at han ville lige gå bag ved mig, så lige sikre sig, at jeg ikke havde glemt nogen, så han ville lige rydde op. Og det skal jeg love for, at han gjorde. Jeg kan bare komme fisk hver sekund. Ja, der var han. Hvor mange var det? Jamen, har vi fået en laks, den har været hver dag lidt. Det har vi. Men du har taget de to største. Hvor er den største havet og den største laks? Der skal jo være noget ved at have hjemmebane fordel, ikke? Ja.
Nu er det jo ingen hemmelighed, at Kim han har fanget mange fisk, men der er måske særligt én fisk, som virkelig ja, står, som mange sikkert har hørt om og set. Og jeg var så heldig, at Kim han gerne ville fortælle mig historien om hvad der skete den dag. Og det, ja, det siger han. Han siger det bedst selv. Man har mange gode oplevelser ved Storåen, og en af dem har vi jo haft i dag, ikke? Også med fisk, og man er jo tilbøjelig til at gøre det op. Det er nok kun det, men jeg vil alligevel spørge mig om en god dag. Så var det i starten af april 2009, hvor jeg fanger en laks på over 20 kilo. Det var crazy. Og vi står faktisk lige herude, hvor fisken den tager. Som i dag, så brænder jeg så godt mange ved Storåen, og ja, det gør ikke mig noget. Og en knap 14 fod fluestang flydende, synke 5, og jeg har en lille bajsflue på. Jamen på en 3-4 cm. Igen i gul. Gul er nummer 1 i Storåen. Og jeg kaster ud, og ud af ingenting kommer der en laks. 3 sekunder efter, så skyder den op af vandet, og jeg tænker bare, det er løgn det her. Og jeg tror, jeg råber og skriger. Ja, fighter fisken på behørig vis. Og det er sådan, jeg kan huske mest, som jeg stadigvæk griner. Det var, jeg lovede mig selv og en vis anden her. Hvis jeg fik den fiske, så ville jeg blive et bedre menneske. Og det mener jeg også, det har jeg holdt lige siden. Det har været en god og meget begivenhedsrig dag. 5 fisk totalt, det må man dele ned med sige er godkendt. Så eventyr i dag, og jeg har fanget min første danske laks på fugle. Det er simpelthen vidunderligt. Så tusind tak, Kim. Tusind tak for dagen. Fantastisk.